Skål! Det er jo, du ikke kan være med til. Og knæk og bræk. Ja, nu er vi nået frem til diplomprøven. Og vi skal spille i det her lille mærkelige lokale her. Der er faktisk en scene deroppe, som man kan stå og falde ned af. Det bliver meget interessant. Godt. Det er Rasmus Brønne. Det er Ulrik. Starter du? Ja, vi har faktisk studeret sammen på konservatoriet i Odense. Jeg spiller valhorn til hverdag. Arbejder i musikkorps i Haderslev, der hedder Slesvigske Musikkorps, der jeg spiller til hverdag. Og jeg har beskæftiget mig med jeg kommer i dag, fordi Brian har ringet. Nej, det var sjovt. Men jeg beskæftiger mig med jagthorn også til hverdag. Jeg underviser i Gudbjerg til Østfindblæserne. Så jeg ved lidt om det. Ja. Jeg glæder mig til at høre jer. Ja, jeg hedder Rasmus. Jeg har også været her før. Nogen kan kende mig. Jeg er uddannet trompetist ved konservatoriet i Odense sammen med Ulrik. Jeg har undervist i mange år på musikskoler. Nu dirigerer jeg også Fyns Amatørsymfoniorkester blandt andet og spiller rundt omkring. Tak.
spiller op den store monster. Ja, jeg spiller det slut til daglig. Så er depotprøven forbi. Alle har spillet. Nu venter vi på at få vores karakter. Prøv at se, om vi dog alligevel bestod. Skålborgen. Nej, det er ikke Geil. det, der er det, som ja, eller en kveld, det er nok en kvart op, for det er så meget brød. Og endelig så vil jeg også lige sige tak for i dag. Det er sjovt, når vi kan mødes her. Det eneste, der ærger mig, det er, at vi ikke er flere. Det er ikke næste år til jeres bag. Det er bare en måned, jo. Ja, forbi. Klar. 1, 2. Og så på gensyn. Og klar. 2, 3. Det var nøjagtigt sådan, vi gerne vil have det. Tak for det.